Eventyret i den fortryllede skov, en magisk historie. Der var engang en baby ved navn Lily, som boede i et hyggeligt lille hus ved kanten af en ældgammel skov. Lily var ingen almindelig baby, hun hjerte var fyldt med nysgerrighed, og hendes ånd var fyldt med eventyrlyst. Hendes funklende blå øjne lyste op ved synet af noget nyt, og hendes latter lød som musik, der fyldte hele huset med glæde. En solrig morgen, mens fuglene kvidrede muntert, og blomsterne blomstrede i levende farver, besluttede Lillys mor, Emma, at tage hende med på en særlig udflugt. Hun satte Lily i en bæresele og begav sig afsted mod den mystiske fortryllede skov, der lå hinsides engene. Landsbyboerne talte ofte om skovens magiske egenskaber, men få havde vovet at udforske dens dybder. Da de trådte ind i skoven, syntes luften at glitre med en magisk glød. Lillys øjne blev store af forundring, da hun så sommerfugle med vinger så lyse som regnbuer flakse gennem luften. Træerne hviskede hemmeligheder til hinanden, og blomsterne svarede, som om de dansede til en usynlig melodi. Emma og Lily trængte dybere ind i skoven og fulgte en sti kantet med sølvsten. Pludselig hørte de en blød, melodisk stemme, der sagde, "Velkommen, modige eventyrer." Emma kiggede rundt og så til sin forbløffelse en lille, funklende fe svæve over en svamp. Feen præsenterede sig som Twinkle, vogteren af den fortryllede skov. Twinkle forklarede, at skoven var fyldt med magiske væsener og skjulte vidunder, og hun inviterede Emma og Lily til at slutte sig til hende på en særlig søgen. De skulle finde den gyldne blomst, som kun blomstrede en gang hvert 100 år, og havde magten til at opfylde et ønske. Ophidset og nysgerrig indvilligede Emma og Lily i at slutte sig til Twinkle på søgningen. De rejste gennem glitrende bække og over broer af sammenflettede vinstokke. Undervejs mødte de venlige væsener som talende egern, syngende fugle og endda en vis gammel ugle, der gav dem spor om den gyldne blomsts placering. Jo længere de rejste, desto tættere blev skoven og stien mere snoet. Men Twinkles lys førte dem, og Lillys latter genlød gennem træerne og gav dem mod. Til sidst nåede de en skjult lund, hvor sollyset filtrerede gennem bladene i gyldne stråler. I midten af lunden stod den gyldne blomst, dens kronblade skinnede som rent guld. Emma plukkede forsigtigt blomsten og holdt den op mod sollyset. Twinkle fortalte dem at lukke øjnene og ønske noget. Emma hviskede sit ønske, hendes hjerte fyldt med håb og kærlighed til hendes dyrebare Lily. Da blomsternes magi tog fat, blev de omfavnet af en varm glød, og de følte en følelse af fred og lykke som aldrig før. Da de åbnede øjnene, stod de igen ved skovkanten med huset i sigte. Twinkle tog afsked med dem og mindede dem om, at de altid var velkomne i den fortryllede skov. Emma bar Lily hjem igen, hendes hjerte overfyldt med taknemmelighed og undren. Fra den dag værnede Lily og hendes mor om deres eventyr i den fortryllede skov. Og selvom Lily stadig var for ung til at huske alle detaljerne, syntes skovens magi at forblive i hendes øjne, funklende med løftet om mange flere eventyr i fremtiden. Og så blev historien om deres magiske eventyr givet videre fra generation til generation, en påmindelse om, at med et nysgerrigt hjerte og en modig ånd kan selv de mindste eventyr finde vidunder og magi i verden omkring dem.